Vi er tilbage fra juleferie. Vi er i Aarhus igen. Årets sidste video, og hold nu op, der er sket nogle ting i år 2020. For et år siden var jeg i Miami med Cheus, med det eksotiske vejr. Og dengang var der ikke noget, der hed corona. Nu har vi lige aflyst nytårsaften, så nu tror jeg bare, at jeg bliver her i lejligheden med Anne og et par veninder. Jeg glæder mig til, at man må mødes med folk igen. Der skete ikke vildt meget i dagens video. Det er også svært, når det er hver anden dag. Jeg ved ikke engang, om det er gået op for jer, det er hver anden dag, men det er det. Så det er som det er. Det er ærgerligt med nytår, men jeg er helt sikker på, at det nok skal blive hyggeligt med Anne og hendes veninder. Så vi håber, det her corona det er snart over. Det kunne bare være fedt. Så er der vist ikke andet at sige end godt nytår, og så ses vi bare på lørdag. Og der kommer den næste video. Hej hej.